Hej Mads, velkommen til. Nå, jeg skal bare stille nogle små spørgsmål, og så går vi ellers bare i gang. Okay. Hvorfor du startede på HF? Fordi jeg stoppede på min anden uddannelse, der gik jeg på webintegrator, hvor jeg skulle lave hjemmesider. Ja. Og det var virkelig... det var godt i de første halve år, men så skiftede vi ud og gå i Roskilde, hvilket lå 2 timer væk fra mig. Og så sad vi i et lokale med 80 mennesker og kunne ikke rigtig se skærmen. Så det var virkelig dårlig undervisning, synes jeg. Så der stoppede jeg, og så havde jeg et halvt år, hvor jeg ikke lavede noget. Så ville jeg gerne have en gymnasial uddannelse, som de kunne bruge til alting, ikke? Ja. Men jeg gad ikke gå fuld STX eller HTX eller HX. Så jeg tænkte, HF ville være et godt valg. Og så valgte jeg Professor Syd, fordi jeg lå den tætteste med en e-sportslinje. Ja, spændende. Jamen, hvorfor har du valgt den linje, du så går på nu? Ja, det er som sagt valgt e-sportslinjen, fordi jeg spiller rigtig meget computerspil. Jeg har spillet CS i rigtig lang tid. Er det Counter-Strike? Ja, det er Counter-Strike. Okay. Counter-Strike Global Offensive kom ud i 2012 og 13, jeg kan huske. Ja, hold da. Det har jeg lidt over 3.500 timer i, så det har jeg spillet meget, så tænkte jeg... Nu, hvis e-sport kunne være inde over undervisningen, kunne det måske også hjælpe med at få mig lidt mere i gang, da jeg ikke så godt lide skole. Så er du sådan en rigtig nørd? Det nørd. Ja, fuldstændig. Okay. Yes. Men hvad forventer du så af din uddannelse, udover det her computerspilleri? Ja, det er jo det. Vel at få en uddannelse, der er ligesom universel, jeg kan bruge til mange ting. Ja. Det jeg ikke helt ved, hvad jeg sådan vil endnu. Ja, og ligesom kunne bruge den til mange ting. Noget, der er ligesom... Ja. Ved du, hvad du vil være efter? Nok noget inden for... som DTU eller sådan noget. Noget med computer, teknologi. Ja. Det er rigtig spændende. Jamen, held og lykke, Mads. Tak fordi du var kommet. Yes. Så sport.